Book 2 6 Læse og skrive. Læse og skrive. Jeg læser. Jeg læser. Jeg læser et bogstav. Jeg læser et bogstav. Jeg læser et ord. Jeg læser et ord. Jeg læser en sætning. Jeg læser en sætning. Jeg læser et brev. Jeg læser et brev. Jeg læser en bog. Jeg læser en bog. Jeg læser. Jeg læser. Du læser. Du læser. Han læser. Han læser. Jeg skriver. Jeg skriver. Jeg skriver et bogstav. Jeg skriver et bogstav. Jeg skriver et ord. Jeg skriver et ord. Jeg skriver en sætning. Jeg skriver en sætning. Jeg skriver et brev. Jeg skriver et brev. Jeg skriver en bog. Jeg skriver en bog. Jeg skriver. Jeg skriver. Du skriver. Du skriver. Han skriver. Han skriver.